Venner, vi skal have en tradition tilbage her på kanalen, ligesom vi lavede sidste år, så skal vi selvfølgelig til Season Awards, og den nye sæson er kommet ud i dag, og derfor skal vi tage et kig tilbage på den gamle sæson, og det skal vi selvfølgelig med nogle gæster, så i dag der har jeg taget JK og Pimse FIFA med. Det er jer to, der er blevet udtaget til den her video, venner. Har I haft en god sæson 1? Det var fint. Jeg er for første gang nogensinde faktisk nået top level i en sæson, så det må jo sige lidt om sæsonen. Ja, hvad med dig, Pimse? Jeg har aldrig været mere skuffet. Hvorfor? Det må være ærligt at sige. Jamen, intet packlock. Jeg har været dårlig latter. Jeg har ikke fået 15-0 i Food Champs. Det kunne faktisk ikke være værre, tror jeg. Det er rigtigt. Vi sidder faktisk to her, der har fået 15-0, og ingen af dem er dig. Det må godt nok være hårdt. Men bare lige for at få noget på plads. I er jo begge to begyndt at trade. Og jeg sidder utroligt inde i vores messenger der og ser på alle jeres fucking lortebeskeder omkring trading. Jeg skal lige høre, hvordan er det gået for jer her i sæson 1? Hvor mange coins har I tjent eller tabt? JK, du starter. Altså, jeg er blevet god til at købe og sælge på det rigtige tidspunkter. Selve trading-delen, det ved jeg sgu ikke. Hvis jeg skulle gætte ren og skær trading, rundt 2 millioner i profit. Buff, det er mere end hvad jeg har tjent på alle mine packs i sæson 1, så det er sgu godt klart. Jamen, nu kalder du mig trader, men altså, jeg kan jo ikke finde ud af at trade. Jeg lytter jo bare til, hvad folk siger, jeg skal købe. Og alligevel så formår jeg at tabe coins. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men jeg tror, jeg er gået i nul, selvom jeg har brugt 30-50 timer på det. Ja, og det var lige det, jeg havde håbet på, faktisk. Det kunne være, at du skulle bruge den tid på at blive bedre til spillet, i stedet for at prøve på flere coins. Det vil i hvert fald være mit råd til dig. Men venner, vi har selvfølgelig nogle titler, som vi skal have udgivet, nogle awards, og det er faktisk bare de samme som sidste år, men jeg vil gerne bede jer derude i kommentarfeltet, hvis I har nogle flere titler, I godt kunne tænke jer til sæson 2 awards, skriv dem ned i kommentarfeltet. Den første, hvad hedder det på dansk? Pris. Det er pris, jeg leder efter. Her der er lige nogle flotte billeder af jer. Bimse fra da han var... Okay, en fiskal. Ja, hvem er jeg? Den begge to. Ja, JK. Okay. Ej, okay. JK FIFA 17, ordentlig... Der er begyndt at komme gamle videoer af dig op på min TikTok lige pt. Det... Har du set den der video så? Måske. Jeg har set nogle af dine gamle videoer. Er det den, hvor du pakker Griezmann? Det er ikke den, du pakker. Okay, 100 kroner, hvis I skal nævne, hvem det er, der jeg pakker den video. Ned i kommentarfeltet, skriv jeres telefonnummer og banker. Nej, det var sgu da til jer, tror jeg. Nå, det var... Hvem du pakker, siger du? Ja, den der thumbnailen der. Busquets. Jeg tror, det er bare lidt tødigt. For fanden, Bims, det er rigtigt. Yes! What? Ja, okay. Jeg vidste så er der kraftigt en profit til Bims. Så Bims han tænker simpelthen penge på mine videoer. Altså, er det rigtigt? Ja, det er Balotelli. Wow. Okay, det var rigtigt. Det tiller mig fuldstændig. Jeg anede det overhovedet ikke. Men det er Balotelli scream. Nå, jamen okay. Og det var så dengang, hvor JK han lavede lige så gode thumbnails som dem, jeg laver nu. Nå, skal vi komme til den første pris? Det er den bedste promo. Hvem alt der sidder og siger et eller andet hele tiden? Det er Bims, han sidder og troller sig. Jeg siger ikke noget. Jeg ved ikke, om det var selv, jeg kan høre. Jeg er stadig lidt småsyg, det må jeg undskylde. Der har kun været tre promoer. Det er Rush, Road to Knockout og selvfølgelig den nye Trailblazer, som så også kommer til at gå over i den nye sæson. Hvilken en synes I har været bedst? Altså, jeg kan godt lide det med live-kort, men der skete vel ikke så meget under Road to Knockout, gjorde det? Nej. Nej. Ikke rigtigt. Hvor Rush, det gik trods alt ind over Rush game-modet med lidt ekstra packs derinde. Altså, jeg synes jo også, noget af det, som jeg byder mærke i, det er, kommer der en god objektivspiller ud, for eksempel. Altså, ja, en, der kan bruges til noget. Og jeg ved bare, at Champions League objektivspilleren, det var Otamendi fra Benfica. Altså, sådan, hvad skal du helt præcis bruge ham til, sådan nogensinde? Nej, ikke ret meget. De kunne blive nummer 1 i det der Champions League-grundspil, og du vil stadig ikke bruge ham. Nej. Sorry. Har det bare været Rush? Ja. Yeah. Rush er vel det eneste, hvor de har gjort noget. Så altså, der er Iwobi, trods alt jo. Ja. Og det er vel også det eneste, hvor de har gjort noget. Ja, noget ekstra den her. Ja, det er det nok. Ja, det er også det, der har været mest spændende kort, synes jeg. Under Rush-promoen. Ja, jeg ved stadig ikke helt, hvad pointen er med Trailblazer. Der vil ikke rigtig komme noget ekstra ud af det. Nej, det er bare spillere i form. Og så er der kommet en... det ved jeg ikke, om det er noget med det at gøre, men der er så kommet vores første af de der matchup SPC'er. Jeg tror bare, det er timing. Det har ikke noget med noget at gøre. Nej, fair nok. Nej, det tror jeg ikke. Men jeg kan mærke lidt, at vi alle sammen er på samme side, fordi jeg har også valgt Rush. Jeg synes jo, vi spillede meget Rush, da de inviterede os til, at der var en grund til at spille Rush. Nu er det som om, efter den uge, så har man sådan mindre lyst til at spille Rush, fordi der foregår alt for meget toxic omkring det Rush der lige nu, i forhold til folk, der er bare AFK, folk, der ikke spiller bolden, hvis de kun skal lave mål, folk, der kun spiller den, hvis de skal lave assist, alt sådan noget der. Det er i hvert fald det, som jeg får at vide af folk, der spiller de her drop-in-kampe, så EA har måske en lille opgave i forhold til at gøre Rush lidt mere attraktivt for alle, og gøre sådan, at man ikke bare kan gå derind for at udnytte
udnytte spillet, har jeg lyst til at sige. Der ved jeg ikke, om I er enige. Jo, 100%. Så måske lidt bedre packs. Men nu slutter sæson 1, så måske lige opdatere packsene til sæson 2. Altså selv hvis det bare var i stedet for 2x84, så måske 2x85. Ja, altså det har jo stadig været 12 kampe, ja. og så lige ændrer det fra 7 til 5 minutter. Ja, er ja, god idé. Kampene bliver virkelig lange, specielt i dem der, hvor man scorer som 15 plus mål. Altså hvis den ender 8-7 eller sådan noget, så føles det som om kampen den tager en evighed. Okay, ja. Bimse, jeg vil lige starte med dig her. For første gang nogensinde, så er du jo begyndt at lave objektivspillere. Det har du aldrig gjort før, fordi du altid har været alt for page win. Ja. Hvilken objektivspiller synes du har været den bedste? Jamen altså, jeg har jo lavet nogen, men jeg har ikke brugt nogen af dem. Men altså, jeg har faktisk været i gang med at bruge, eller at lave ham der, Van Evvik, hvordan man lige udtaler det. Fordi jeg synes faktisk, han ser ret god ud, og hvis man evoer ham med det der foundations der, så kan han, ja, jeg tror måske blive det bedste højrebak-kort i spillet, i hvert fald der er lige nu. Han er dog svær at link, men nu er der kommet en ny Sissoko-kort også, så og jeg kan faktisk godt linke ham. Og som altid, så er det her jo bare nogle forslag, jeg er kommet med. Det er slet ikke fordi, at det skal være nogle af de bedste. Det kan også være, at JK har brugt Fisk fra Liverpool, og han synes, at hun var en stjerne. Nej, men under objektiv, der synes jeg alligevel, der er et kort, der skiller sig ud. Ja. Som er vildt, han ikke er her. Jeg vil sige, jeg har med meget, meget, meget glad. Det er bare random. Glad. Hold nu op. Okay, ja, ja. Men det er bare vildt, han ikke er her. Det er den første, jeg tænker på. Ja. Og det er Dharma. Altså. Åh, ja, for helvede. Åh, ja. Jeg har helt glemt season. Jeg har helt glemt season awards. Der var også, altså selv Myriel burde jo være et bedre kort end Milik, for eksempel. Men det har jeg fuldstændig glemt. Ja, det tror jeg, det er nok. Ej, Adama Traoré, han får også min. Ja. Så jeg glæder mig til at se, hvem du har som bedste spiller. Jeg har Van Evik. Ja, det er derfor, ja. Jeg håber, Bimses, Kulby, han er klar til at hate. Jeg hopper på Bimses grundlag i forhold til, at der er virkelig mange dårlige højrebacks. Der er ikke særlig mange, der sådan er vildt gode, og dem, der burde være gode, dem bliver man lidt skuffet over. Så det her med, der måske kommer en, som kan være rigtig god. Jeg kommer ikke til at smide ham i den her Evo dog. Der kommer jeg til at smide Sissoko ind i stedet, men Bims må jo fortælle til sæson 2, om han stadig er på holdet. Kan vi ikke sige det? Så har vi den her pris, som er lidt svær, JK, det ved jeg, at du også synes, hvor vi har det sjoveste kort, og der har jeg bare smidt tre kort ind, som på papiret ser sjov ud, men man skal egentlig bare komme med den spiller, som man sådan synes har været sjovest, og ja, JK, og I begge to har jo været pay to win og prøvet de gode spillere, Vinicius og Mbappe og sådan noget der, men hvis der nu er en lidt mere undervurderet sjov spiller, I kan nævne, så vil det være så fint. Ja, undervurderet sjov spiller, jamen så kom. Ja. Altså, jeg ved måske ikke, hvor sjov I synes, det er, men jeg synes jo, Patri Guiardo, eller hvad hun hedder, hun er rigtig sjov at spille med på grund af hendes playstyle. Så man kan lægge sådan nogle vanvittige stikninger, altså for 50 meter. Altså, hende synes jeg fandme har været sjov at spille med. Jo, når du møder en, der har Patri, tænker du så, det er en sjov spiller, eller det er en tryhard-spiller? Jeg tænker bare, der er lige en, der lige ikke havde nogen coins, og så blev det lige hende, der følger ind på defensiv midtbane. Jeg skulle til at sige, jeg tænker nemlig bare, når jeg møder hende, det bliver ikke mere tryhard. Jeg kunne godt sige, at nogen er blevet mere tryhard. Ja. By the way, jeg vil også lige hurtigt smide... Når der er Iwobi var SPC, han var ikke objektiv. Det er rigtigt. Jeg skulle lige så smide ham ind før, nemlig. Ja. Det var nok ikke helt rigtigt. Også fordi, altså, jeg troede ikke, vi må tage guldkort. Nå, det må ikke. Okay. Altid. Hvem har du brugt der i sjov guldkort? Potelas? Hansen? Noget der, ja, de har da været meget sjov. Mbappe er også ret sjov. Det var det, jeg tænkte. For mig, i hvert fald. Nå, men det er jo også, når du siger, at det egentlig ikke skal være pay, jo. Nej, men det må det gerne, men det var bare, hvis I havde en sådan lidt mere undervurderet nu. JK, du har en Road to Glory, Bimse, du har lige startet en first owner. Det kunne godt være, at der var en der, hvor I tænkte, det er en sjov spiller, sådan, at I har haft sjov med. Men så er det ude til nogle SBC'er igen. De der to rammebrødre har sgu været gode. Men jeg tror bare, det er bedre end forventning. Jeg tror ikke, de har været sådan, de har været sjove. Nej. Det er måske rigtigt nok. Altså, så vil jeg sige, Neymar-videoen vi lavede, altså han var sagt med sjov at drible med. Ja, han har også vundet. Han kunne godt få den for mig. Ja, det går jeg også ud fra. Og jeg har brugt ham i en kamp, så solgte jeg ham igen. Jeg havde Lauren James i en hel VL, og jeg synes faktisk ikke, det var noget specielt. Nej. Var du ikke? Nej, jeg synes, hun var for tung. Altså, jeg sammenlignede med Caroline Hansen. Hun glid som en ål, men hun har jo ren muskel hende der. Nej, altså jeg har jo haft hende i to weekender nu på mit mainhold, hvor jeg har spillet med lidt finanshold. Og ja, det kan jeg høre. Hold op. Og har du fået 15-0 med det så, Bims? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke, men det får jeg den her weekend, det lover jeg. Okay. Hvad har du sagt de sidste tre weekender? Nej, det har jeg ikke. Ej, det er sgu fint. Men altså, hun virker god, altså det synes jeg, fordi... Jeg synes også, hun er fin, men... Jeg synes, hun er en af de eneste, hvor man kan lave sprintbook stadigvæk sådan... Ja, det bruger jeg ikke. Vini Mbappé.
Nej, ja, det tror jeg ikke. Hvis jeg skal prøve at komme med nogle af de sjoveste kort, jeg har brugt, så har det også været over på min first owner med Iwobi og så Rotter, de to Premier League og SBC'er. Som ja. Rotter, han er bare hurtig, han har 5-star skills, 5-star weak foot, og han bevæger sig meget bedre, end jeg havde troet i forhold til, hvor stor han er. Det synes jeg er mega sjovt. Og så Iwobi. Jeg ved ikke hvorfor, Joko, du ved, jeg har altid godt kunne lide Iwobi. Både da han har spillet i Arsenal, Everton, alt sådan noget der. Så nu blev han anfører i min klub. Jeg fortryder også, jeg ikke fik den lavet. Jeg synes, han var rigtig sjov, men jeg har også valgt Neymar som vinderen, fordi han er den eneste sådan top-tier sjov spiller, jeg sådan har rigtig, rigtig prøvet i en kamp. Men hvilken kamp, den kan I selvfølgelig se på din eller min kanal. Det var på din kanal. Den kan I se over på JK's kanal. Husk også selvfølgelig JK og Bimse. Han laver desværre ikke YouTube lige nu, men han streamer ind på Twitch. I må selv finde dem, eller medmindre jeg husker at lægge det i beskrivelsen. Det glemmer jeg bare altid. Så sorry, hvis jeg har gjort det igen. I ved, hvad de hedder. Mest irriterende modstander. Den her er spændt på. Jeg tror, jeg har valgt tre af dem, som jeg synes er mest irriterende. Ja, de er eddermame deroppe af. Af forskellige årsager. Og vi ved jo hvorfor. Theo, fordi der er ingen højreback, der kan sammenlignes med ham som venstreback. Så det vil sige, hvis han kommer op og skal duellere med højrebacken på den anden side, ikke noget at gøre. Van Dijk på hjørne, to ramme, fordi han bare er fyldt med brokenness. Der er et eller andet over ham. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad siger I? Yeah. Jamen, jeg er godt udvalg, vil jeg sige. Jeg er faktisk i Theo møder jeg faktisk meget, meget, meget sjældent. Jeg så spiller også heller ikke rivals, kan man sige. Og i de der høje tryhard dudes. Men Van Dijk og to ramme. Ja. Den kan jeg godt godt gå med til. Jeg vil smide flere navn oveni, men det er godt udvalg. Ja, kom med dem. Saliba, det dumme svin, mand. Fy for satan. og så især til at starte med, jeg føler, det er ikke så meget længere, men Smith. Ja. For satan, hvor er hun hurtig, mand. og hun går bare lige igennem dig. Du er bare usynlig, og så flyver hun igennem. Men det er tydeligt i år, synes jeg, at folk, de sådan, enten så er det nemmere at pakke CB's, og ellers så folk bare sådan, jeg skal have det bedste forsvar, fordi når man sidder og spiller VL, det er jo 14 ud af 15 modstandere, der har Van Dijk og Saliba nærmest. Altså, der bare har de, eller Van de Ven indenform, eller sådan noget der. Det er jo helt sindssygt. Ja. Hvad med dig, Bims? Har du nogen andre, der skal nævnes? Ja, altså, jeg har faktisk Adeyemi indenform. Altså, dengang det der sprint boost, det var så godt. altså, der var han virkelig broken, fordi han var et af de første kort, som sådan var hurtigt i foran, så fik et ekstra godt kort. Ja. Så han var godt nok virkelig til, men også Thuram, han er altså voldsomt broken. Ja, Thuram, han er, og han var tidlig ude, og sådan, og han er en af de her spacerer, man kommer til at huske, fordi han er en af dem, der er klart er blevet spillet flest kamp med. Og kostede 25k. Jeg har valgt Theo Hernandez. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Det er bare sådan, det irriterer mig, at det er sådan en dyr spiller, som man måske ikke lige selv har, hvad koster han nu, 600.000 til at fyre af på? Nej, 450. 450. Men det er så dyrt for en venstreback, og alligevel, så der er ikke nogen, der har prøvet ham, der vil sige, at han er ikke det værd. Fordi det er han bare, så... Ja. Hvis den eneste grund til, at han faldt, var også, fordi de udgav den der venstre bakke Ivo, jo. Ah, ja, og alligevel så er der ikke nogen, der nærmer sig ham, sikkert. Nej, måske det nye Anthony Robinson-kort, han har også en Ivo. Jeg siger det bare. Ja. Bedste SBC-spiller, JK, her, der kan du jo smide Iwobi ind i ligningen, hvis det er. Men jeg har bare lige valgt de fire her. Ja. Som er... Ja, vi kan nok fjerne de to til højre. Altså, hvis vi tænker pris med en over. Ja, er Rafinha så dårlig til prisen, synes du? Men det... Ah, han er 750. Ja, okay. Ja, det er for meget. Mm. Ja. Og Nico Williams er den værste SBC, der lavede. og det, altså, det kan jo kun være mig, der har lavet den SBC. Ja. Den er så pay-to-win, at det kun er dig, der har lavet den. Ja, det er nok fint nok. og du er ikke tilfreds? Ej, han er sgu lort. Men ellers, ja, Thuram, Sissoko, jeg vil så smide den Kefren Thuram ind. Synes, han har været vanvittig. Men ja, for mig er det Marcus Thuram. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor... 25k, altså, og han er sindssyg. Da jeg sad og lavede det her for en time siden, to timer siden, jeg havde fuldstændig glemt alt om Rotter, fordi at han ville da både være, han skulle også være her, hvis det stod til mig. Jeg ved godt, han er langt mere, langt dyrere end både Thuram og Sissoko, men til den der medium-klasse angriber, franskmand og sådan noget der, der synes jeg faktisk, prisen er okay fair for 200k. Og Iwobi selvfølgelig. Og Iwobi, ja. Men han var, altså de begge to sådan en middel, det er som om, når de udgiver Premier League SBC'er, så må de ikke koste 50k eller 20k ligesom, de to til venstre. Iwobi var sgu da 60k. Var han det? Var han ikke 200? Ja. Ej, Iwobi. Nej. Bare slap af. Jeg går ikke lige så meget op i det som jer. Jeg laver dem bare. Okay, det er faktisk mere pay, sagt. Ja, det vil jeg også sige. Jamen, det er jo så på første undergang. Det er fordi, at jeg har ikke noget at bruge min coins til. Nej, det vil du have så mange, du ikke kan kigge på dem. Det er fint. Ja. Bimse, SBC. Du er ikke den store SBC-mand, fornemmer. Ja, altså, nu har jeg lavet, som sagt, den der første under Road to Glory der, så der har jeg lige lavet nogle stykker, blandt andet Iwobi og Marcus Thuram.
Men alligevel, der er også sådan, altså metakort, hvis man skal have rigtig, rigtig gode, så er der kommet en Varane SBC, sådan en Fanero. Ja, det er rigtigt. Kostede ca. 300k. Altså, han var i hvert fald også virkelig god, og lige så gode som i hvert fald Saliba, og næsten Dijk også. Har du ham selv? Så hvis man havde en masse foder... nej, jeg har ham ikke, jeg har ikke prøvet ham. Mm. Men altså, hvis man havde en masse foder, kunne du i hvert fald få altså top 3 CB i spillet til billige coins. Godt call. Hvad kostede han? Det kan jeg ikke huske. Varane var sådan 300-400. Varane? Ja. Lidt så dyr? Nå. Det skulle også. Ja, det var vel, det måske 360. Det var, vel cirka samme pris, som Saliba var på det tidspunkt. Så, ja, præcis. Og de to minder nok meget om hinanden. Nå, jeg er gået med, og jeg kan godt mærke, vi ikke er helt enige her. Jeg tænkte nok udelukkende på, hvor godt callet var. Så har jeg valgt Rafinha. Er det forkert? Ja, det må I sige. Ja. Men du har ikke prøvet, ham her har du ikke prøvet. Nej. Nej, kan du så egentlig sige noget om det? Jeg skal ikke bruge 750.000 på en, der ikke har 5 i skills på kanten. Med 83 skud. Hvad kostede Nico, sagde du? Han var 600 dengang, vil jeg sige. Okay, fair nok. Og det var til en video. Nå, men du kunne have lavet en video. Som ikke klarer sig ret godt, så det var ikke så godt. Okay, fair nok. Gå lige ind og se den video, så den klarer sig godt. Wow. Nå, mest overvurderede spiller, den er svær. Fordi at det handler også selv om, hvem man... Hvad skal man sige, hvad man går og snakker med, og hvem der sådan... Jeg har taget dem her med, fordi... Bims, jeg håber, at du vil sige noget om Mbappe. Personligt, så er jeg selv over i omkring Haaland-vognen, fordi jeg har prøvet ham meget. Jeg synes faktisk, han er god. Men sådan helt generelt, hvor meget folk de snakker ham op, dem, der er gode til at spille med ham, det kan jeg ikke rigtig få til at fungere. Og så er sådan en som Neymar, som jeg synes, nogen taler op som at være det bedste kort i spillet. Det er han ikke. Han er sjov, men så god er han altså ikke, heller ikke, hvis man kigger på hans stats. Men hvad har I at komme med? Altså, jeg smider en ud her, jeg ikke selv kan finde ud af at bruge. Mm. Men alle ser jo, han er verdens bedste. Altså til prisen, og det er Antoine Griezmann. Mm. Altså, folk siger virkelig, det er det bedste kort. Ja. Altså især i starten, men nu tager jeg også hele sæson 1 og sådan noget. Mm. Jeg synes bare aldrig, jeg fik noget ud af ham. Sådan, statsene var fine, men jeg synes ikke, han spillede ret godt. Det handler bare om den finesse der. Det er... Ja, og jeg synes bare, jeg er blevet grebet om det, hvor grøn den var. Ja, det kender jeg godt. Altså, det var så lige meget. Så jeg smider Griezmann ind. Ja, det kunne også være sådan en som Ferland Mendy, som jo. Ja, ham synes jeg var god, så det kan jeg ikke komme til at sige. Det er jo, altså, I er bare håbløse. Men det er fint nok, Bims. Hvad siger du? Jamen, altså, jeg vil faktisk sige, begge dem, I er kommet med, både Haaland og Griezmann, har jeg også prøvet. Og ja, jeg synes virkelig heller ikke, de var specielt gode. Jeg ved ikke sådan, hvem der ellers er sådan... Okay. Altså, Walker har virkelig også været fraud, ej, synes jeg, i forhold til Bims. Andre år. Du er slet ikke lige så, toxic, som jeg havde håbet på. Er Mbappé overvurderet? Nej, det synes jeg ikke. Hvad? Det er da ikke det, du siger, når vi går og snakker. Nej, han er ikke overvurderet. Okay, forstå mig lige ret. Han er ikke overvurderet. Han er stadig god, og han er bedre end de andre spillere. Ja. Men altså, i forhold til det gameplay, der er lige nu, der synes jeg bare ikke, at... Altså, der er det ikke, fordi det gør så stor forskel, om du har Mbappé, eller om du har Sofia Schmidt. Altså, de kan sådan set det samme, men Mbappé er stadig Mbappé, ikke? Jeg vil gerne lige høre jer ned i kommentarfeltet, om det her spil er det mest pay-to-win nogensinde, eller det mindst pay-to-win nogensinde. Vi ved, hvor Bims står, og I ved, hvor jeg står. JK er nok sikkert sådan lidt i midten, men det var, fordi han selv er pay-to-win. Hmm. Var det vildt at sige? Jamen, er du ikke det? Nej, det er der nogen, der mener. Ja. Altså, jeg synes jo, din 5-0-weekend, den beskriver det meget godt. Jeg har sagt det 1000 gange med din Road to Glory, og så din 5-0 på main. Altså, det kan ikke sige det bedre, synes jeg. Nå, jeg har valgt Haaland. Ja, men han er i hvert fald heller ikke currency værd. Altså igen, du betaler jo 2 mil for noget, der koster, altså der, noget, der er 3-3, det er da helt håbløst. Og det var egentlig også generelt bare hans guldkort. Jeg havde en okay weekend med ham, men det er sådan, nogle gange, når jeg har set folk, der siger, altså der er jo typer, der kan bruge Haaland, og så er der typer, der ikke kan. Det handler om, hvor meget bruger man fysikken, hvor meget bruger man indlæg, alt sådan noget der. Og de fik det bare til at lyde som om, han er fucking den bedste, hvis du kan finde ud af det. Og jeg plejer normalt godt at kunne bruge store spillere. Det synes jeg ikke rigtigt, jeg kunne sådan helt vildt med Haaland. Så nej. Tillykke. Jeg smider også lige Nico Williams ind. Jeg kan ikke se. Altså, ja. Siden det fjernede det der playstyle, eller det der sprint boost, eller det der. Mm. Altså, han er jo useless. Og nærmest gå så langt at sige, at Leao kunne fandme også godt nærme sig. Men, ja, altså, vi sad der lige og dominerede i Rivals i dag med Nico Williams. Ja, det var da. Ja, han var på holdet, og han trak hele holdet ned. Ja, okay. Ej, Leao, det er et godt shout, det havde jeg slet ikke tænkt på. Ham har jeg jo haft låst sådan siden anden uge eller sådan noget, og jeg kan slet ikke forstå The Fuss. Altså, det er god indskift og personligt. Men jeg synes virkelig, han har været god til prisen. Det må være lidt at sige. Altså, det er bare vildt. Det er bare sådan 400k for et 86 rated kort. Ja. Som er hurtig, har Trickster Plus, 5-stjernede skills,
Altså, hvis man bare bruger en masse skills til at vinde med ham, så synes jeg, han er fin. Ja, det er godt, Bims. Jeg skal have prøvet ham i angrebet. Så kan det være, jeg kan sige mere, for jeg synes ikke på kanten, så synes jeg ikke, han kan noget. Bims, ved du, hvorfor Koulibaly han er på det billede her? Ja, det ved jeg godt. Det er, fordi du har fået 14-1 på din first on Road to Glory med 0 kemi Koulibaly. Og det er derfor, han er den mest undervurderede spiller i spillet. Jeg havde ikke andre bud, men det kan være, I har det. Undervurderet? Ja. Sådan en, har I spillet? Det er ikke sikkert, I har det. Det er jo ikke så tit, man gør det. Men har I spillet med nogle spillere, lad os sige, der koster under 5k eller sådan noget? Sådan helt 5k? Ja, det er helt dernede. Ja, altså det kan også være, hvis jeg har en spiller til 200k, der har spillet som en mild spiller. Jeg har bare altså en. Hvem? Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget han koster, men jeg tror ikke, han har styrt Morientes. Fuldstændig hjernedød. Hvornår? Altså, jeg mødte ham i latter. Nå. Mod en eller anden tysker. Og altså, han lagde indlæg derudad, men jeg har aldrig set så hurtigt et sprintboost i hele mit liv. Altså, jeg tænkte, ja, ham der, han vender som en traktor. Men han fløj bare forbi min spiller hver evig eneste gang. Jeg ved faktisk ikke, hvad han koster mod de andre, så han plejer ikke at koste så meget, vil jeg sige. Nej, men ja, jeg var i hvert fald meget, meget sur i det øjeblik over, at han kunne begge ting. Men du vil ikke nævne sådan nogen som Molina og Reinildo over fra din første under? Bare sige, Reinildo der, han har været ret god for mig, faktisk. Ja. Jeg vil også sige, at John Arne Riise, han har faktisk også gjort det godt. Mm. Men nu er det heller ikke, fordi pace betyder så meget på baksen i år, som det har gjort førhen. Nej. Det er helt sjovt at høre Bimse snakke om sådan mindre gode spillere. Det har jeg aldrig hørt før. Han har altid været sådan, hvis jeg ikke var pay to win, så ville mit liv være slut. Men, Jamen, jeg har været ved at udlægge skærmen i dag tidligere. Ja, det så jeg godt. Med de spillere, så... Og hvis du var kommet herhen i dårlig humør, så var du også blevet smidt på porten med det samme. Ja. Men jeg vandt heldigvis de sidste par kampe, så... Åh, oh, no. Så vi tilbage. Hvad siger du, Jørgen? Mest undervurderede spiller? Jeg har en masse, altså. Har du? Ja. Jeg har været på Road to Glory grinden, så jeg når at prøve alle dem her. Så jeg fyrer lige nogle navne afsted, okay? Okay. Først og fremmest, bedste keeper i spillet. Kæmpe nar. Emi Martinez. Enig. Altså, han er en taber, men hold kæft for, at han er fuldstændig hjernedød god. Men, Jørgen, nu skal vi lige snakke om. Han har lige vundet årets målmand for andet år i træk. Er han undervurderet? Det ved jeg, han koster da 13k, så det ved jeg da mene. Fair nok. Jeg kigger lidt på foderpriser. Ja. Hende her, hun er også foder. Hun carried mig ind i min første VLs. Diani fra Lyon. Mm. Altså, glider bare igennem. Jeg fik høvl af hende her i VL på et tidspunkt. Jeg har mødt hende en kamp. Hun var med mig, og det er hende Batja. Også Lyon, venstrebakken der. Ja. Dalot, fremragende bak for coinsene, vil jeg lige sige. Og så Martin Ødegaard ind på det centrale midtbane. Ah, nu bliver det for biased. Altså. Ej, det vil jeg ikke sige. Åh, det gør det. Hvad bliver det næste? Ben White på højre bakken. Ej, Ben White, det er ikke godt. Ej, okay. Det er skidt. Altså, det er Rashford, der er faktisk også meget undervurderet. Altså, hurtigt. Han raider alle, sgu da. Ja, du gør ikke, Jørgen. Gør han? Jeg raider ham, sgu da. Han er powershot, jo. Ja, præcis. Han er sgu da top 10. Du har ikke raided ham de andre år. Fordi der har jeg siddet og skulle... Vi talk ham igennem de her videoer, hvor du altid har været sådan, hvorfor du bliver ved med at bruge Rashford? Men det er da også, jamen det er da også håbløst, at du bruger ham. Hvorfor? Fordi du kunne godt få bedre. Men derfor har han jo stadig god for nogen, der ikke har ret godt hold. Hvorfor bliver han så overhovedet nævnt her, når jeg sidder med to af de mest pay-to-win-spillere i Danmark? Fordi vi også har Road to Glories. Nå ja, det er rigtigt. Yes. Okay, men der er ingen tvivl om, hvem vinderne er. Nej, det er fair. Det kunne jeg bare lige. Og det er på mine meritter. Bedste Evolution-spiller. Nu havde jeg ikke lige muligheden for at se kortene ind med deres Evolution, men jeg tror godt, I ved, hvordan kortene så nogenlunde ser ud i deres bedste Evolution. Det er altså en top effort, der bliver lagt i de her videoer, vil jeg sige. Det... det er altid noget, der går 25 minutter, inden du siger det. Så dem, der ikke allerede er smuttet, de kan så smutte nu. Så tak for i dag, venner. Nå, jeg vil sige, Sissoko-kortet, det er jo lige kommet ud næsten, men jeg tror, det kommer til at blive et af de bedste Evo-kort overhovedet. Ellers så Rashford, det er i hvert fald en af dem, der har været ude i noget tid nu, som der er rigtig mange, der har, og som er rigtig god. Ja, når man lige skal når man får hans, hvad er det, 90 space, 88 shooting, og så med powershot plus. Det får du sgu ikke meget bedre for 50.000. Og så Doggy, jeg ved ikke, altså... Der er kommet den her nye venstrebak-giver. Den er for dyr. Ja, der er mange spillere, der passer til, hvor de kan blive gode, men det koster 70.000. Det er altså mange koldes. Ja, for det så kan du også smide Fallen Mendy eller sådan noget. Ja. Jeg synes, 70.000, det er sgu lige spice nok. Men det er blevet anderledes i år, Evos. Er vi enige om det? Altså, den passer til flere. Alle de forskellige Evos passer til flere spillere, men så er der et max på, hvor meget plus de får. Altså, så præcis. Får de bare ikke... Sådan, ja, så du kan godt spille den på en spiller. Ja, præcis. Ja. Det er sådan lidt skørt. Bims, har du prøvet nogle Evos-spillere?
Altså, jeg har prøvet Danu. Ja. Det er faktisk den eneste, jeg har prøvet. Men jeg har selv overvejet, om jeg skulle altså nu lave Sissoko og Ivo ham, fordi altså med den der longball-ting der, og så samtidig med det, så får han også, ja, jeg tror han får sådan noget 86 i pace, og, så han får et virkelig, virkelig godt kort. Så ham tror jeg faktisk, jeg kommer til Ivo på main account. Kan du finde ud af, hvem af dem du vil Ivo, om det er Sissoko eller Van Ewijk så? Ja, men jeg overvejer lidt, om jeg så skal splitte det, sådan, så, så tager jeg Fnatic på Road to Glory'en. Nå, på den måde. Ja, ja. Jeg ved så bare ikke helt, hvem jeg skal Ivo ham med. Altså, eller hvem jeg skal linke ham med, mener jeg. Nej. På min anden account, fordi jeg tror ikke lige sådan, jeg packer nogen gode championship-spillere. Nej, det kan jeg egentlig godt følge dig. Det er som om I, de er begyndt at sådan prøve at kaste lidt op på Ivos nu, men helt generelt i sæson 1, der må vi sige, det har været meget skuffende. Ja, jeg tror, de har haft nogle fejl med det. Så. Tror du det? Okay, det vil også give god mening, fordi det er bare sådan, ja. De fleste dage, der er bare uden at nævne noget om det, så er det jo bare, så der var ikke kommet noget ud nogensinde. Sådan. Ja. Men jeg er gået med Sissoko, jeg tror også, han bliver sindssyg, og når mig og Bimse, vi skal spille latter her om 5-6 dage, så tror jeg, han kommer til at være nærmest på alle hold, hvis jeg skal være helt ærlig. Så, han får det. MVP! Hvad jeg nåede ikke engang at sige om nogen Evos. Altså, gjorde du ikke Bimse, det? Bimse han snakkede om den ene og den anden, og jeg må ikke engang være med. Kom. Ja, jeg siger også Sissoko så. Ej, jeg vil bare lige give et shout-out til hende Müller der. Bro, fremragende venstre. Nej, det har du ikke. Ikke Müller. Hun har 87 pace, 85 defending, 84 i både dribling og passing. Og hun linker grønt til Schmidt, fordi det er samme klub. Og den er gratis. Altså selvfølgelig skal den have et shout-out. Men bro, come on. Okay, ja, bevare sig. Jeg kan godt lide. Vi skal hate på kvinder, det er fint. Jeg laver bare lidt sjov med dig, jeg kan sgu godt lide shoutet. Du fortalte mig ikke engang i dag, jeg spurgte ind til hende, da vi sad og spillede, og du sagde bare, det er Müller, og sådan, kender du ikke hende? Og jeg var sådan, du kan godt lide, at jeg sagde, at det var et Ivo-kort, det vidste jeg ikke jo. Nej, det er det, og det er et godt Ivo-kort. Men altså, Sissoko er stadig clear. Jeg skal bare lige give hende et shoutout. Okay, fair nok. Men den sidste titel, eller det er det jo så ikke, fordi Bimse har bragt noget med, så bliv og se slutningen af videoen. Men den sidste pris, vi skal give ud, det er altså denne sæsons MVP, den bedste spiller i spillet. Og der er jo en ærlig case for, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige ikke har taget hans inform, men der er jo en ærlig case for, at Theo Hernandez er den bedste spiller i spillet. Eller hvad? Det siger pro-spillerne, jeg skal ikke kunne udtale mig. Jeg spiller ikke det der tryhard-kampe der. Jo, altså, no, det gør du. Det gør jeg ikke. Hvad siger du, Bims? Altså, jeg har set, jeg ved ikke, om det var troll, men jeg så, at Stokes han spillede ham på venstre midt. Ja. Altså på sit hold. Altså fordi, at selvom at han måske bare burde være venstreback, så er han så god, at han også vil bruge ham offensivt, også med de her ydersider, han kan lave. Så altså, han vil bruge Mandy på venstreback, og så Theo som venstre midt i en 4-4-2. Den er så god. Det giver faktisk meget god mening. Jeg har også taget Van Dijk med, fordi hvis man virkelig er altså Bo Henriksen, Tony Pulis-typen, ikke? Som lige bruger dødbold til alting, så kunne man godt argumentere for, at det er vigtigt at have Van Dijk, end det er at have, lad os bare sige, Vinicius eller Mbappe, fordi du kan score på alle, næsten alle hjørnespark, hvis du har Van Dijk. Men jeg tror stadig, personligt min mening, jeg er stadig ikke i tvivl om, hvem det er. Det er selvfølgelig manden til venstre, også selvom Bims, han synes, om du har ham eller Danny Welbeck op foran, det er måske lidt ligegyldigt. Men altså, jeg har taget Mbappe. Ja, men, nu har jeg ham også, og det er ikke lige det der kort, men der er bare lige noget ekstra, der går din vej, når du har ham. Ja. Man kan ikke rigtig... Det skal jeg bare ikke okay. Høre på her. Jo. Det gør mig rasende, Bims. Og jeg har været rasende på dig hele sæson 1, og så skal, fordi du skal sidde og sige det der. Vi andre, vi kæmper med liv og sjæl og tager bukserne ned på hjørnet for at få råd til Mbappe, og så sidder du bare der. Ja, han har ikke den store indflydelse. Blablabla. Men jeg er glad for, at du er enig i JK. Og det er endda en mand, der har ham selv. Han ved, hvordan det er at spille med og uden. Bims, det gør du også. Du burde have den samme holdning. Jamen, det kan godt være, at jeg glemte det, for jeg kan spille med ham i 2-3 uger. Det kan godt være, det derfor. Nej, men altså, du havde samme mening, da du spillede med ham. Nå, jamen, så er det nok bare det, jeg mener. Så hvem synes du er sæsonens MVP? Mig? Ja, det er for helvede. Du er da også med i videoen. Kom nu. Ja, jamen, så siger jeg Van Dijk. Du siger Van Dijk? Jeg siger Van Dijk. Okay, det er crazy det nok. Det gør men, Og det er på grund af John Spark. Ja. Jamen, jeg kan godt forstå argumentet, og jeg havde også levet med, hvis du havde sagt til Hernandez, men vi går med en barpe. Der er jo ikke nogen, der vinder noget, men jeg skal have en. Og så er det Bimses tur, fordi du har skrevet til mig, at du har forberedt noget, Bims. Det er meget, jeg er meget spændt nu, og nu kommer du i fuld skærm, skal du lige regne med. Kom. Okay, det lyder vildt. Jamen altså, jeg havde jo lavet 3 priser, ja. Eller hvad man kalder det. Og jeg vil sige, du har faktisk taget lidt halv 2 af dem. Jeg har taget de priser, jeg altid er med.
Ja, men jeg har ikke set din video. Nej. Fuck, man. Altså, jeg havde blandt andet lavet bedste SBC til prisen. Den troede du simpelthen ikke, jeg havde med. Jeg anede det jo ikke. Jeg troede bare, det var sådan noget, vi gik igennem alle promoerne eller et eller andet. Det gjorde vi også efter, og så var jeg 45 sekunder senere, og så gik vi videre. Nå. Jeg vil våge påstå, det er et dårligt forberedelse, Bims. Folk bliver skuffet nu. Men jeg har en, i hvert fald, som ikke er blevet taget. Mm. Og det er sådan den bedste tilføjelse slags ændring, der er sket i den første sæson, altså for kontra sidste spil. Og der har jeg tre nomineringer, og så skal I vælge at diskutere mellem dem. Okay. Mm. Rewards, buff, og det er selvfølgelig både Rivals, Champs og Squad Battles. Så er det det nye Rush Game Mode. Og så er det gameplay. Ej, det er fandme ikke gameplay. Jeg vil sige, Bims, jeg havde forventet noget meget sjovere. Jeg havde forventet, at du kom med sådan tre priser, der var sådan mest toxic spiller, mig, JK eller begge, eller sådan et eller andet, så skulle vi sidde og diskutere sådan nogle sjove ting. Typ er jeg slet ikke. Jo, det er du jo. Du skal ikke sidde her og lege heldig på YouTube, fordi at så kommer det da ikke til gode. Jamen, det skal være en professionel YouTube, det her. Der er ikke noget chit-chat. Nå. Ja. Altså, jeg har det jo sådan med de der... Med rewards buff. Jeg kan rigtig godt lide det, men jeg synes stadig, de gør det sværere at tjene coins, fordi det... Nu kan jeg ikke huske helt, hvad man fik sidste år, men det er som om, man får mindre tradable i år. Selv hvis det man går det. Rang 1. Altså rang 2, rang 1, rang 3. Du får hvad? En pakke, der er tradable, som ikke er Team of the Week-pakkerne. Det vil sige, der er større chance for, at du pakker nogle gode kort. Ja, bevares, men... Hvis du så ikke pakker nogen gode kort, så tjener du nærmest ingen coins. Og det synes jeg er lidt irriterende. Til gengæld, buff til Rivals, det er godt. Buff til Squad Battles er også godt. Men jeg synes, Food Champs, der er blevet skamet en lille smule. Så den har jeg ikke lyst til at stemme på. Men de andre altså, jeg vil sige, jeg gik 13-2, og jeg gik i minus. Ja, det er det. I minus? Fordi mit hold, det faldt mere, end jeg tjente. Altså, det er jo totalt gik ikke. Fordi Poteas og Hansen, de bare lige tog en rutsjemandtur direkte ned i graven. Men det bliver spændende at se, om de gør noget nyt med Rewards til den nye sæson. Men sagde de ikke, at de vil opdatere det hver sæson? Igen, nu er det selvfølgelig ude, når folk de ser det her, så de ved det jo. Men, Det kan jeg ikke helt huske. Men... Der er i hvert fald potentiale. Jeg kan godt lide det der med, at de vil belønne spillere noget mere. Men jeg synes bare, at de skal tænke mere over, at det er jo ikke alle, der er skide heldige hele tiden. Så at man godt... Altså ligesom i gamle dage, hvor du var sikker på, hvis du får den... Hvis du får top 200 rewards, og får de dårligste rewards, så tjener du stadig 400.000, eller sådan noget, 500.000, hvad det nu var. Ikke? At man er garanteret et eller andet for at gøre det godt. Det synes jeg ikke, man er. Jo, man får selvfølgelig 200.000 for at gå rang 1 sådan i coins, men så får du 90.000 i de der 3 Team of the Week pakker, og så er det den ene tradable pakke ud over det, der afgør, hvor stor en... Der får du så to. Får man to tradable pakker der? Ja, du får 84 gange 10 og 85 gange 10. Nå, det kunne jeg ikke engang huske. Det er så lang tid siden, Bim. Hvordan ved du det egentlig? Jamen, det er jo det, jeg bestræber mig efter at få, ikke? Ja, fair nok. Og hvis man får jo også 200.000 coins direkte serveret, så... Ja, så får jo alligevel... Og hvis Timo The Weeks, der er du vel også sikret 90.000 bare i kviksædet? Mhm. Det er voldsomt at sige, at man ikke får coins på at gå 15. Jeg sagde lige det samme som dig. Gjorde du? Gjorde jeg ikke det, Bims? Nå, eller hvad sagde jeg det ind i mig selv? Jamen, du sagde sådan, at før i tiden, der var du sikret 400-500.000, hvis du fik det dårligste. Det får du også stort set. Det vil sige, det er du stadig sikret nu. Ja, jeg skal se videoen igennem. Jeg, lige det, som du sagde, Jørgen, jeg har lige siddet og tænkt det. Og hvis jeg ikke har sagt det højt, så har der bare været stille i sådan et minut, tror jeg. Nå. Det gør, hvad det lød bare til, at du var meget utilfreds med rewards, og man tjente ikke noget på at gå 15-0, i forhold til, hvad man havde gjort på, hvis man bare fik top 200 andre år. Ja, men det var også fordi, jeg tror, jeg undervurderede, eller jeg underspillede, hvor mange coins, man fik tilbage i dagene for at gå top 100. Altså, vi er ikke enige om, man får mindre nu. Man er garanteret mindre nu. Det ved jeg, jeg har sgu aldrig været til 100. Okay, det er også lige meget. Rush Game Mode, hvis vi skal snakke lidt om det. Fed tilføjelse, rigtig stor potentiale. Vanvittig potentiale. Vi har jo snakket om, hvad problemerne er. Får de fikset dem, så tror jeg, det kan blive noget af det bedste, de nogensinde har tilføjet. Så jeg tror, det er det, min stemme går til. Udelukkende, fordi jeg tror på, hvor godt det kan blive. Sådan, lige skrue på de rigtige knapper, så har vi et sindssygt Game Mode, som vi kan bruge til at grind packs. Få nogle nye venner, lave en masse content, alt muligt. Altså, der er ikke nogen grænser for, hvor fedt det kan blive, og hvor meget man kan lave ud af det. Nej. Jeg synes, det er en rigtig god tilføjelse, at man kan købe 18.000 points i stedet for 12.000. Det gør det bare lidt nemmere. Og det sidder du siger i min video. Altså, det synes jeg jo, det er fuldstændig vanvittigt.
der er jeg faktisk enig med JK. Ja, det er klart, det er klart. Det er bare lidt færre fakturer, jeg skal have sendt. Yeah. Jeg forlader kameraet, boys. Altså, for helvede, mand. Hvad bliver det næste? Nå, ja, ej, det er fint, men det var ikke engang en af mulighederne, var det? Nej, men vi skal sgu da spice det her op, mand. Ja. Oh. Så hvis I har nogle gaming-problemer derude, så kan I kontakte JK på Twitter. Så skal han nok tage sig af jer. Ja. Og ellers så bimser, han vil gerne låne jeres feed points. Det bliver jeg sgu da også. Nå, jamen, så har jeg faktisk ikke så meget mere til jer. Det var jeg siger også Rush, by the way. Ja, fordi at... for potentialet. Gameplay, der er også noget potentiale. Der er bare meget mere, der skal skrues på, end der er med, ja, med Rush. Og så det med rewards, ja... Yeah. Så det er jo fedt med rewards buff, men I kan nok høre på mig, jeg er stadig lidt utilfreds. Sådan det. Det heldet skal lige vende, så kan det være, at man er tilfreds. Jeg havde regnet med, at jeg sagde rewards. Havde du det? Ja, det havde jeg godt nok. Altså, jamen, jeg er også altså, deroppe af, hvor jeg kan gå med på rewards. Jeg synes bare, Rush er sådan, det har så meget potentiale, hvor rewards er sådan lidt, åh ja ja. Så hurtigt, det bliver kedeligt. Ja, det, jamen, det er også det. Det er kedeligt, men potentialet. Mm. Og det er, ja, ja. Og det er også derfor, at med custom lobbies, og hvis man selv måske kunne vælge, ligesom i competitive game mode, hvor lange kampene skulle være, sådan at, skulle du, altså hvis man sidder og spiller normalt drop-in-kamp, så er det 5 minutter, men lige pludselig, hvis man kunne lave custom lobbies og spille turneringer og sådan noget, så var det 10 minutter, for at det var sådan lidt mere competitive. Altså, der er jo ingen grænser for, hvad det kan blive. Ja, det har været fedt. Der er ingen grænser for, hvor godt det kan blive. Men venner, I to, tak fordi, at I gad at være med. Jeg håber måske, I vil være med til sæson 2 igen, og ellers så må vi reevaluere opstillingen, se hvordan det går. Og så håber jeg, at I derude får en fantastisk sæson 2 også. Husk at smide et like, tjek de to gutter ud, subscribe til den her kanal, hvis I vil hjælpe mig frem mod 32.000 subs, og ellers så ses vi altså bare i næste video.